Hallo, det lort. Sådan der den fylder. Ja, det er sådan en hjemløs kat eller en herreløs kat, vi giver et bad. Hvad gør du? Hvad gør du, kat? Hvad gør du? Hvad gør du? Det var meget sjovere før, jo. Ja, hvad laver du her på siderne? Nej! Den havde fat i løgn på dig. Nej! Lortekat, smid den ind igen. Nej, vi skal... Jeg kommer med i der om den nemlig. Smid den ind igen, Mark. Smid den ind igen. Nej, tør ikke! Jo, smid den ind. Det er lort, mand. Okay, du giver hende et bad, okay? Jamen, hvad er det? Din Jeg tør lortekat. ikke, mand. Din lortekat. Okay. Så er du derinde igen, hva'? Din tøsekat, mand. En lortekat. Hvad fanden laver den, mand? Nu har du gjort det hele op. Det er lort. Hold nu kæft, din lort. Den er trim. Hold kæft. Hold sin kæft. Nej, det skal vi ikke. Okay, Mark, jeg skal nok presse på. Nej, ryk dig fra den, ellers så får du kraftedeme med bruger. Hallo? Det er lort. Jeg tør ikke. Luk den oven i hullet. Nej. Lort at dræbe os. Det var da den